Der var en, der bukkede der. Sidder jeg og nikker, så vi ved det. Jeg tror i hvert fald, det er rigtig nok. Er det ikke det? Jeg kan ikke se det. Kan du se det, Mette? Er det rigtig galop? Ja, det er det. Ja. Ja, det er det også. Det er bare en støvsky, mand. Og det kan jeg godt nok ikke filme det her. Nå, kom on. Tak, ryttere. I må tage hestene ned i skridt. Jeg sidder op. Ja.